Grundlæggende er det sådan, at når du møder et skilt ude i naturen, så skal du overholde det, der står på det. Så hvis der for eksempel står adgang forbudt, eller er vist en cykel eller en hest, så er du nødt til at overholde det, der står på skiltet. Man må godt færdes på private strande, så et skilt som det her betyder ikke nødvendigvis, at man ikke må færdes der. Hvor sådan et her, som meget tydeligt beskriver, at man ikke må færdes der, er man nødt til at overholde. En undersøgelse fra Københavns Universitet anslår, at der findes mellem 70 og 80.000 barriere for at komme ud i naturen, og op mod en fjerdedel af dem er ulovlige skræmmeskilte. For at få ryddet op i Skilteskoven har Friluftsrådet lanceret kampagnen, der hedder gånyveje.dk, hvor man kan gå ind på vores hjemmeside og registrere, hvis man møder et ulovligt skilt eller en barriere, som man synes hindrer ens adgang til naturen.